Step. Som en ekstra lille lækker ting i dag, så har vi taget en masse med. Og hvis I kan huske nogle rigtig fede hits i nummerne, så var der også et hit. Det hedder Steppin Out. Hej Stine, det er Lasse. Stine, jeg skal optage den 10. januar i 50 dage. For mig, Stine, på, jeg er ligeglad med alt det andet. Jeg er også ligeglad om, jeg får en lille lort selv, hvad det handler om, at jeg skal bruge de 50 dage til at redde mit liv nu. En god far og en god mand og en god kollega. Det lyder som nogle gode, sunde værdier, der kan bruges. Ja. Så, jeg er godt pakket. Er du blevet nyt og bedre menneske? Jeg ved, du klarer dig. Sikkert. Okay. Altså, ja, den er forstærker med. Den er faktisk okay sprød. Er du i tvivl om, du er betydningsfuld? Det kan godt være nogle gange. Altså, mit drømmescenarie, det er at se sådan et stråtagshus på landet, hvor jeg står, du ved, min kæreste, hun står inde i køkkenet og sylter syltetøj. Jeg står og hugger brænden, og så kommer der to unger løbende hen over græsplænen på sommerdag, og så bare lige giver en kram, og så det der roen og hele det der billede, det... Ja, måske sådan lidt meget romantisk. Step. Som en ekstra lille lækker ting i dag, så har vi taget